Velkommen til Flyby Cast. Det her er nummer 5 i serien. I det her afsnit skal vi tale med Jonas, som har fået konfiskeret sin bil efter vanvidskørsel. Hør om, hvordan det foregår, og hør om alle de konsekvenser, Jonas har, efter han har mistet sin bil. Og hør om, hvem Jonas er, og hvad er hans passion omkring biler. Det her afsnit er sponsoreret af drivemeetups.com. Her kan du finde alle dine træf i hele Danmark. Helt gratis og helt nemt. Opret en profil på drymeters.com for at få en masse fordele. Altså, det er jo lige før, man går hen og bliver i rigtig party mode, når man hører ja. den her intro. <laughs> Jonas, yes. velkommen til min podcast. Mange tak. Jeg har inviteret dig, fordi vi skal snakke noget om det her vanvidsbilisme. Ja. Øh, men først så tænker jeg, kan du ikke lige forklare, hvor gammel er du? Nu jo. ved vi, at du hedder Jonas. Ja. Æh, hvornår er din interesse for biler egentlig startet? Ja, altså jeg er 21 år gammel, og har haft interesse for biler lige så længe, jeg kan huske. Det starter helt tilbage til, da jeg var lille og så biler, filmen, Æh, og har set meget motorsport sammen med min far, øh, da jeg helt lille. Så den startede meget tidligt, den interesse. Fedt. Har du haft nogle plakater på væggen af en eller anden speciel drømmebil? Øh, jeg har ikke haft en speciel drømmebil, men jeg har haft en øh, Toyota Formel 1-bil. Øh, ikke fordi jeg har nogen speciel sammenkobling med lige Toyota, men det var en plakat, jeg fik af min far, og jeg er rigtig glad for Formel 1. Ja. Så. Hvem er din yndlingskører på Formel 1? Det er uh Huha. Det er nok... Tør du sige det? <laughs> ja, det. Jamen, det er lige det. Fordi min yndling, to af mine yndlingskører lige nu, det er nok de to McLaren-kører, Lando Norris og Oscar Piastri. Ja. Men jeg er Ferrari-dreng, okay. og det har jeg været hele mit liv. Er du vild med Leclerc? Eller? Ja, ham kan jeg også meget godt lide. Også Carlos Sainz. Ja. Øh, jeg synes desværre, at teamet ødelægger det lidt for kørende af øh, og til med nogle dårlige strategier. Og jeg jeg synes, det har en tendens til, når Carlos Sainz kører sin egen strategi, så, vi er. så, så er der resultater. Ja. Det jeg, synes, jeg synes, det er fedt, når Carlos Sainz der, at han, han er hurtig, han er klærk, ja. <laughs> fordi ja, det, han, er, han er underdog, så jeg elsker, ja. når det er dem, der, der kommer foran. Ja, det, det er også noget af det, der gør, at jeg synes, det er fedt med de to unge fra uh, McLaren, at altså, de, de lige kommer ind i sporten, ja. også kan vi han er, uh, sin første sæson. Han er ved at slå Hammelsons rekord med flest point for <laughs> det Det og gør fedt. det rigtig, rigtig godt. Men det er også lidt sjovt, det er, det er som om, de kan blive bedre og bedre hele tiden, ja. selvom man ikke lige tror det. Jamen, man kunne se de første fem løb, der øh, var McLaren et eller andet sted nede bag ved samme ja. Øh, ja. Og lige pludselig, så stak det af. Hvem er hars? Ja, lige, lige præcis, <laughs> hvem er hars? Hvor ja. langt ned kan man komme, der er ja. ikke Haas. Ja. Nå, Ja, så du har set meget motorsport. Ja, ja. Ser du andet end Formel 1? Jeg ser også øh, GT4, øh, fordi der kører en af dem, jeg har gået i klasse med. Okay, sejt. jeg øh, kører Porsche der, og ja. øh, så ser jeg Le Mans hver år. Jeg ja. går gerne efter at se hele løbet, selvom ja. uh, det er et langt løb. Jeg har også en enkelt gang været med min far ned og se det. Åh, oh, fedt. Øh, fordi alt det med motorsport, det er en interesse, vi deler. Mm. Øh, så det er ligesom noget, vi er fælles om, og det er det, vi har og ja. øh, så har min mor og søster noget andet. Okay. Jeg har aldrig været nede til Le Mans endnu, men jeg vil vildt gerne. Ja, det er en virkelig fed oplevelse. Altså, en ting er, hvad der sker på banen. Udover det, så er der en kæmpe fest rundt om banen. Ja. Øh, specielt fra englændernes side. De tager alt muligt sindssygt legetøj med. Øh, ja. Hvor lang, tid, hvor lang tid før Le Mans-løb kommer man dernede? Vi kom om hvad var det, en torsdag, tror jeg, sådan torsdag formiddag, okay. Ja, der landte vi dernede. Så var der stille og roligt i campen, hvor man går lidt rundt i de andre camps. Øh, jamen, så har der været nogle aftener, hvor der har været noget at tale med nogle af de tidligere mm. kører, og nogle af de nuværende kører også. Øh, Jan Magnusen var forbi, da vi var der. Der var de, vi desværre ude og stå ved langsiden og se nogle biler og drøne afsted. Mm. Øh, men ellers så den tidligere kører John Nielsen som også er rigtig stor inden for dansk motorsport stadig mm. mere som speaker. Øhm, han var dernede. Ja. Og Det var han også tilbage i 90'erne, hvor min far også var der og ja, begge gange har de stået og snakket sammen. Det, øh, min far skulle lige have opskrift øh, og fylde sin øh, autograf fra ham igen. Okay. Og han havde den gamle kasket med. Og så det begynder at viske ud, så Ja. Hvad med hvad med sådan noget motorsport i Danmark, så altså Jyllandsring og sådan nogle ting, tager du det over, Paderborg? Øh, jeg følger mest med i rally i Danmark, okay. øhm, fordi der kører de i Røgskilde, hvor jeg selv bor. Ja. Øhm, og ellers så opdager jeg lidt for sent, at det ligesom sker i Danmark. Ja. Øh, det er gerne på dagen, at jeg opdager, at oh, der sker sgu et eller andet. Øhm, det er derfor, man skal bruge det der drive meter. Ja. Hvis I får noget motorsport med ind på det. Så... Der, er, der er en kategori, der hedder motorsport. Så må jeg nok ind og kigge lidt. <laughs> og så, øh, så gætter jeg på, at du også har været til DHB. Ja, det har jeg. Æh, det, er <laughs> derfor, <laughs> jeg har den her. <laughs> DHB 22 tror jeg på, ja. ja. Og jeg har også været til autoshow. Der har jeg været noget med min kammerat og udstille en bil på et tidspunkt ja. Æh, sidste år. Der, de ledte efter noget skørt, så vi tog der ned i en gammel Jeep, øh, fuldstændig bygget til offroad. Ja. Og så og spiste morgenmad på taget den dernede mens den selvfølgelig holdt med det ene hjul op på to andre hjul. Ja, det er klart. Og lige for at blære os. Ja, det skulle se sindssygt ud. <laughs> ja. Det er også en fed messe. Mm. Øhm, men hvis jeg lige fortsætter med din barndom og motorsport, og sådan ting, ja. du, havde, bare for en drømmebil havde du som den første, hvor du siger, at hvis jeg skulle have en fed bil en dag, så skal der være den. Jamen altså, da, jeg var helt lille, der har jeg altid sagt, at jeg skal have en Ferrari. Ja. Og det har jeg stadig, hvis jeg er en eller anden dag opnår min drøm om at få rigtig mange penge, så skal han for Ja. Men sådan mit, realistiske bud på en drømmebil, det har altid været en Mazda MX-5. Okay. Jeg sagde til min far, da jeg var 14, når jeg bliver 18, så skal jeg have sådan en. Ja. Og øh, lige knap en måned inden jeg fyldte 20, der købte jeg en. Fedt. Ja. Hvad, med, øh, hvad har du så af, uh, uh, hvis det skal være en Ferrari, okay. hvad skal det så være for en? Du har sikkert en eller anden. Skal der være en Enzo? så skal der være rigtig mange ja, penge. Så, så skal der rigtig mange <laughs> penge. Altså, den, den helt store drøm, det er en Ferrari F40. Ja, det er klart. men øh, der der skal vi op og have rigtig rigtig mange penge ja. øhm, og altså det den har var, den har jo fået dobbelt værdien præcis fem år ja og det er jo det er jo en gammel bil så ja. hvis man endelig finder en så skal der også meget til at holde den kørende ja så, men Jeg det, tror, det, det er, det er, sådan det, er en, service. Ja. Ja, det er sådan en bil hvor hvis du har råd til den så du, kan du være ligeglad ja. med hvad den egentlig koster så har koster. du nok penge ja. Ja, jeg sad og tænkte på, fordi de der fem år siden, når den kostede det halve, hvis man nu havde lånt til den på kviklån med 18 procent i rente så havde det stadig været en god forretning. Mm. Men jeg tror ikke, man havde fået lov, når man kigger ned til de der kviklån. Jeg kan lige låne. Jeg kan ikke huske, om det var 3 eller 5 millioner i øvrigt, ja, ja. kostede dengang. Det var også lige meget. Ja, f det er også en, det er også en cool bil, jo. Ja, det er en virkelig den, den kan bil. kun blive, Den kan kun blive mere værd. Ja, Specielt også når øh, nu Liberty World, de har lige lavet deres egen udgave af den. Og øh, Farei har lige for et par dage siden været ude og sige, at det er ikke længere end F40. Nå. Det vil jo så sige, at så er der færre F40, og så stiger prisen. Ja. Øhm, og lige den, som Liberty Walk har lavet, det er så altså anerkendt et firma. Så ja. den har skabt en hel masse opmærksomhed. Det kan, det kan jeg jo godt forstå. Øh, hvis vi fortsætter lidt øh, i rejsen uh. der, øh, jo, der havde den her. Øh, MX5, som du købte Ja. Øhm, hvad ske, hvad, hvor kørte du i den? Altså tog du til træffe i weekenderne og alt ja, sådan nogle ting var... der? Jeg var torsdag der var på Roskilde Havn Fredag der var jeg ude til der skete fredag Lørdag der var jeg ude til noget Søndag der lå jeg gerne og kørte rundt sammen med nogle af mine venner ja. øh, Det var hele tiden Der, sk der skete noget hele tiden ja. øh, vi, vi er en stor gruppe der er glade for biler Så ja. vi samles gerne hele tiden For at lave et eller andet Øhm, Udover det, så er jeg også kommet ind i et fællesskab med, gennem en af mine kammerater med andre, der også kører MX5'ere. Fedt. Og øh, det har jo bare åbnet en helt anden verden op. Ja. Øh, vi har et stort fedt fællesskab på hen over Facebook, bare øh, en ja. chatgruppe, hvor vi sidder og skriver meget sammen. Og det kan også være alt muligt andet. Altså, der er nogle af de andre, de har jeg slet ikke mx og mere. Øh, men vi har ligesom skabt den her gruppe. Øh, det får lov at være med endnu? Ja. Ja, man kan ikke lide at smide bilen, ud, når de først skal komme ind. Nej. <laughs> så man kan sige, at, at biler, det er, det er hele din livsstil? Ja, det er det. Ja. Hvilken øh, bil har du så nu? Jamen, nu har jeg en øh, Ford Mondeo. Ikke øh, verdens fedeste bil, men øh, den virker. Ja. Og jeg har jo fået taget kortet øh, sammen med den Mazda. Ja, det jeg snakker må... vi om lige om lidt, men ja. Ja, bare for at se, Ja. Så jeg må egentlig ikke køre min bil. Og det må jeg ikke de næste to års tid. Nej. Så, men jeg har til gengæld en kæreste, der er rigtig glad for mig. Ja. Hun kører det, mig så det, også. Det er heldigt, hun har kørt dig op nu. Her. Ja, <laughs> øh, altså. Det er jo så primært mig, hun kører rundt i den. Ja. Øh, fordi vi er stadig ude til træf hele tiden. Ja. Så din livsstil fortsætter. Den er bare ja. blevet lidt begrænset af, at ja. øh, du havde en episode. Ja Jeg har lige fået lidt vægt bag i. Ja. <laughs> Irriterende. Ja. Hvad hedder det? Jamen, jeg har ikke rigtig noget godt at sige omkring Ford. Jeg har ellers haft mange Ford-biler, men... Nej, men det, altså... Der kan, jeg kan godt forstå at Jeg har fulgt lidt med i, ja. øh, i den Mondeo, du havde. Ja. Øhm, og jeg plejer... Fokus EcoBoost, den, ja. det var den, der knækkede motoren. Nå, ja. Og så har jeg haft syv Ford Escorter. <laughs> jeg har også haft en Ford Transit. Ja. Nå, men, øh, så skulle jeg skulle det... ikke have sagt det. Der er jo også mange, der kommer og siger til mig, hvorfor har du en Ford? Det er jo fejl og reparationer daglig, og så sådan, ja, ja. ja. ja Men det er jo ikke en Ford-motor, der ligger i. Det er en ja, var... 2.0 diesel, det er fra Peugeot. Det er den ene motor, de kunne finde ud af at bygge. <laughs> det er den, der virker. ja, ja. Jeg tænker, at uh, lad os snakke om, uh, om episoden, hvad der var, der skete ja. den dag, hvor du lige fik en, uh, en drejning, kan man ja. sige det, i din fritidsinteresse. Jamen, vi, vi har været ude til træf en aften. Og øh, så efterfølgende skal vi ud og se, hvad der ellers sker ude øh, på gaderne. Øhm, der skriver en af mine kammerater, så at der er drift ude på Nordsjælvvej i København. Så vi er to biler, der kører stadig derud. Øhm, og man kan sige, at når I kører derud, så er det jo egentlig bare, fordi I vil til træf. Det er jo ikke, fordi... Vi vil jo gerne ud og se nogle biler ligge og køre rundt i nogle ja. cirkler. Øh, ikke noget vildt voldsomt med hastigheder, eller nogen, der bliver udsat for far eller noget. Og det er jo det, et dødt område om natten, hvor det, der er ikke altså, Der sker ikke noget der om natten. Nej, udover, der, ud, udover det. <laughs> ud, udover ja. at der er nogen, der bruger området til at køre gaderace, så sker ja. der intet. Nej. Øh, og det er to-tre kilometer væk fra nærmeste beboelse. beboelse. Ja. Så det er et tomt område, der kommer ikke nogen sådan lige tilfældige, fordi det er en blind vej. Okay. Øhm, så vi ved ligesom, hvad er der derude, hvad er der der ikke derude lige på nær den politibil, der så var derude, den opdagede ja. virkelig. Ja. Øhm, men jamen, der sker simpelthen det, jeg ligger hele aften og kører pænt. Der kan jeg godt være, at der har været nogle dage tidligere, hvor der måske ikke kørt så pænt. Men lige den aften, der lyttede jeg til min kæreste, der kørte pænt. Til gengæld min kammerat, der lå i bilen bagved, han lå og pressede mig gennem hele København, før vi skulle køre hurtigt. Mm. Og så kommer vi ud på Norsevej. Og på det her tidspunkt, der. Tænker jeg, okay, nu er vi skulle egentlig kørt ud af byen, mm. så kan jeg godt bare fyre den af ned ad vejen. Ja. Og det gør jeg. Øhm, men som jeg husker det, så kommer jeg op på 90 og slipper speederen. Og øh, tænker, nu kører jeg 10 km i timen for hurtigt. Ja. Så der prøver jeg ligesom at komme lidt ned i fart igen ved at slippe speederen. Mm. Min kammerat derimod, han kører så hurtigt, og han har selv sagt til mig efterfølgende, at han var ved at køre op i røven med mig, fordi jeg lige pludselig begyndte at sænke farten. Mm. Øhm, men det er jo så der, hvor kort tid efter, så kommer en af politiets med øh, civilmasse så rejsen op til os. På det her tidspunkt, der er alle hold og stille og roligt. Øhm, og så kommer de op og spørger, om de må se et kørekort. Så siger, jeg, det gik lidt for hurtigt, og så giver jeg mit kørekort, og så siger han, må jeg se nogle bilnøgler? Øh, og der har jeg jo så fået at vide, at jeg ikke må sige det ord, jeg sagde. Mm. Men der, der, den slog hård, ja. for der vidste de ligesom godt, hvad klokken havde slået. Ja. Hvad tid på dagen var det her? Ja, det var midnat. Okay. Det var 23.51, mener jeg, det var det. De var der nogen mennesker på vejen på det tidspunkt? Der var ingen. Okay. Æ, altså, vi var lige de to biler, og så nede for enden, der holdt der fire-fem andre biler. Æ, men nogen derude, man godt vidste, vi var på vej. Og de holdt inde til siden. Og det var så også noget af det, vi snakker om, der var i randen her for nylig, at området, det var tomt. Der var ikke mm -hmm. nogen mennesker, der var ikke noget. Øh, og altså, det er en rigtig bred vej, så det at køre hurtigt derude skaber selvfølgelig ikke nogen fare. Øh, ikke på samme måde som, nej. hvis altså, du kører ind midt mm. i København, hvor at der har været nogle ulykker. Ja, og det er en ting, jeg altid har tænkt. Jeg skal aldrig køre for hurtigt ind i en by. Nej landevej, motorvej, der har set lidt anderledes på det. Der kan man godt måske lige, når det er tomt. Så, altså, men jeg har altid tænkt, byer, der kan udsætte andre mennesker for fare, ja. det vil jeg ikke. Hvis det no skal jeg gå ud over at nogen af jer kører galt, så skal det gå ud over mig. Mm. Øhm, og det er også derfor, vi kører ud til steder som Nordsjøvej, der bare er tom. Ja. Øhm, men ja. De, øh, Hvad sker der der, når du skal, så, skal jeg give ham nøglerne? Jamen, jeg har jo så overlevet leverer min nøgle til ham, og så beder han mig om lige at træde ud af bilen, så han lige kan tjekke mit kørekort og spørge, hvem jeg er. Sådan, øh, okay. Og så viser han mig hans laser, hvor der også står, at jeg har kørt 110. Okay. Øhm, hvor? Altså, der har jeg hele tiden tænkt, det er min kammerat, de har målt, fordi mm. der de måler, de måler bagfra. Øhm, jeg snakker nemlig med betjenten om, hvor står I egentlig henne? Mm. Og han siger, at de måler bagfra. Og på laseren, der kan jeg se, der står, at de har målt fra 450 meters afstand. Mm. Øhm, så der kontakter jeg også en advokat og siger, øhm, sådan og sådan. Jeg er ret sikker på, at det ikke er mig, de er målt. Ja. Øhm, men hvad siger de på aften? På aftenen kommer de kommer egentlig stille og roligt hen til mig, fordi jeg er stille og rolig. Jeg har aldrig mm. haft nogen problemer med politiet. Øh, så de konfronterer mig stille og roligt, siger, jamen det er også ærgerligt, altså, at de, men loven er som den er, de bliver nødt til at tage bilen. Øh, så de ringer til et fejblad? Ja, ting, de altså, ringer til et fejreblad, jeg giver nøglen, påmind dem så lige om, det er en cabriolet, så den er højst sandsynligt udtaget i taget, øh, og så spørger de, om de kan gøre et eller andet, fordi hvis jeg så havde vundet retssagen, ja. så jeg kunne jeg ligesom få bilen igen, og hvis den har stået udenfor et eller andet sted med udsat tag i et år, så... Det har man jo set eksempler på, ja. dem de har konfiskeret. Øhm, men, men, men på aftenen bliver du præsenteret for noget dokumentation, udover at han bare viser han der bare læser? Han viser mig læseren. Okay. Det, det er ligesom det. Men der er ikke et billede af din bil eller Nå. noget? der er intet bevis Nej. ud over den læsermåling. Okay. Øhm, og det kan jeg komme lidt mere ind på, når vi når til selve retsdagen. Ja. Øhm, men jamen, de, de, viser mig laseren, ser mit kørekort, siger, hvad jeg har gjort af dumme ting og altså ja. øh, og så, så er det ligesom det. Okay. Så får jeg lov at tømme min bil for det, jeg nu engang har liggende i den. Øh, der glemmer jeg så for noget af det med. Jeg tænker, man er en lille smule forvirret, når det der foregår. Ja, ja altså, jeg, jeg vidste jo ligesom godt, hvad, hvad der skulle foregå. Jeg har fulgt rigtig meget med nyhederne mm. øhm, med, hvad der foregår med hele det der vandudskørsel. Ja. Så jeg ved godt, lige på stedet, der ikke er ikke noget som helst at gøre. Nej. Øhm, så man skal jeg, ikke starte med at diskutere lige nej, der. Og jeg, og jeg har altid lært fra barns ben, at medmindre du har det fuldstændig på skrift juridisk, så er der ingen grund til at diskutere med politiet. Nej. Øh, fordi det er sjældent en sag, du vinder. Nej. Specielt mod færdselspolitiet. Øhm, så jeg, altså jeg tager det stille og roligt. Øhm, de spørger mig også, om jeg vil erkende, at jeg kørte for hurtigt. Og jeg har jo det, jeg kiggede på min speedometer, og der står 90. Så mm. nej, jeg vil ikke erkende, at jeg har kørt vandvidskørsel. Mm. Jeg kan godt erkende, at jeg har kørt for hurtigt. Fordi jeg er senere hen og fundet ud af, at du måske kun kører 50, der vi ikke kørt ud af byen. Okay. Øhm, men Yeah, ja, jeg var, jeg var ked af det. Uh, jeg kunne ikke sove hele natten. Det er jo klart. Uh, jeg var uh, en af mine kammerater, der var derude. Han kørte uh, min kæreste og jeg hjem til hende. Og jeg var bare lå hele natten med tanken om, at i morgen, der skal jeg jo sige til min mor, at jeg har mistet min bil. Ja. Det er jo sindssygt. til. Også fordi, ja. uh, havde du lånt penge i den og også, som du tænkte, så det var et problem. Jeg havde lånt nogle penge af min far øh, til at købe den. Ikke fordi jeg ikke havde pengene, men vi snakkede om, at det var bedre, at jeg lånte dem af ham, fordi han havde dem kontant, jeg havde ja. dem i aktier. Øh, så jeg sagde, jeg havde ikke noget problem med at betale bilen. Øh, okay. Men det var bare min drøm, der blev taget fra mig. Ja. Og din interesse og din, øh, ja. din hobby der. Ja, og så er det også noget, jeg vist kunne påvirke mig meget arbejdsmæssigt, øhm, fordi jeg er tømmer, øh, og næsten alle virksomheder har et krav om, at man har kørekort. Ja, det er klart. Øh, så man kan sige, at du bliver jo dobbelt straffet her, ikke? Ja. Yeah. En ting er, at du engang kan dyrke din interesse, men nu er det ja. også dit job. Ja, på på daværende tidspunkt, der var jeg tømmerlærling, så der måtte jeg også op og sige til min mester, jeg har mistet mit kørekort. Ja. Øhm, jeg aftaler så med ham, at jeg får lov at blive i firmaet, der var under et år tilbage. Øh, ja. Det var i oktober måned, jeg blev taget sidste år. Jeg er lige blevet udlært her i september måned. Okay. Øhm, altså, min daværende mester, han er ung. Hans storebror har selv lige fået kørekort igen efter tre års frakendelse, okay. så han vidste meget godt, ja. hvad, hvordan det var. Okay. Øhm, men jeg fik så lov at finde et andet firma, efter at jeg var udlært. Okay. Øh, hvor... Der har jeg så fundet et firma øh, gennem noget familie, hvor der ved jeg, at han også selv har stået uden kørekort og står stadig Kende uden situation. kørekort. Han ja. Okay. situationen, øh, Han får det til november, der får han sit kørekort, efter okay. alt, alt, alt for mange år uden kørekort. Ja. Øhm, og altså. Så det, det er faktisk lidt svært for folk, der ikke har kørekort, at forstå, ja. hvordan, øh, hvordan situationen er for folk, der har haft det, der har mistet det? Ja. Øh, altså der, er, der er rigtig meget, der bliver påvirket af at i sit kørekort. Ja. Specielt med den interesse, jeg har. Og ja. også nogle af de andre interesser, jeg har. Jeg skal være alle mulige mærkelige steder, øh, hvor det næsten er næsten et krav at kunne køre derud. Ja. Og det skal jeg bare hele tiden. Ja. Øhm, ja. Det er hårdt ikke at have noget kørekort. Ja. Det, det er jo klart, at man bliver påvirket ja. på, øh, på mange skalaer og sådan nogle ting de sker hvis man, øh, hvis man kan tale om noget positivt, så er det, at du ikke er blevet økonomisk ruineret. Ja. Jeg tænker lidt, øh, der var en anden sag, der kom med en Lamborghini i Norge, ja. som kørte igennem. Jeg tænker, hvordan, hvis vi ikke kan sove om natten, så tænker jeg, hvordan har ja, ja. han det? Ja. Fordi han lige skulle køre i to timer igennem Danmark, og så mistede sin Lamborghini. Ja. Altså, så ja. plaster på sår, der er nogen, der har det værre. Ja, altså, jeg, ja. jeg har altid været opdraget med at jeg skal have fokus på mine penge. Ja. Um, og jeg har jo altid vidst, at jeg gerne vil have en bil, så jeg har selvfølgelig sparet op de ja. sidste uh, 10 år, uh, ja. hvis ikke mere. Um, og så kan jeg heller ikke løbe udenom. Jeg er også forkælet derhjemme. Uh, <laughs> altså 21 år, og jeg betaler stadig ikke husleje for at bo hjemme. Okay. Det er noget, jeg sætter pris på. Ja. Um, og nogen, der har taget mange år i lån i deres bil, ja. når de så mister den, de, de bliver jo. Jeg ved ikke engang hvor om de skal betale lånet af med det samme. Ja, det skulle heller Nej, ikke. Den det, der, det behøver vi ikke gå ind i. Øh, men jeg har jo altid været opdraget med, at jeg skal passe på mine penge, og derfor ja. så har jeg også altid haft fokus på, når jeg skulle have den her master, jeg skulle have råd til at kunne miste den, fordi den gik i stykker. Mm. Og øh, det har altid skulle været planen, at det skulle være en sekundær bil. Så jeg skal jo selvfølgelig ikke bruge alle mine penge en hobby. Nej. Øhm, men det ved jeg ja. blandt nogle andre i min vennekreds, de har en stram økonomi. Det vil gå rigtig hårdt ud over dem, hvis de fik mistet deres bil. Ja. Eller fik den taget. Um. og der er da jeg bliver taget, der har jeg jo læst i nyhederne, når man får store bøder, og det ene og det andet, for vandudskørsel. Så jeg har jeg også lagt 30.000 til side til, at skulle betale en bøde, og yderligere penge til at skulle købe bilen tilbage fra aktionen. Okay. Øhm, så så planen lige nu øhm, det, ja, er det er så at ø, du skulle se om du kan fange den på en politiaktion. Ja. Jeg okay. ved godt hvor den bliver solgt henne. Øh, okay. Jeg har været i kontakt med politiet og jeg har selvfølgelig ikke lyst til at sige det fordi øh, jo mere opmærksomhed der kommer på hvor den bliver solgt, jo ja. større chance der er derfor, at der for at en anden der byder mig ja. over. Øhm, og der er ikke nogen der er ikke sådan gentleman agreement ud i de der eller hvis man står og fortæller, og kan dokumentere, at det er ens bil, så lader de andre det være med at byde. Jeg ved det ikke. Jeg har hørt det, om en enkelt... Det havde da været færre. <laughs> ja, jeg har hørt om en enkelt sag med en, der var blevet taget for vanvidskørsel i en Audi. Han var på vej ud til sin far, der lå døende på hospitalet. Ja. Der var ikke nogen, der bød på bilen, udover okay. ham. Men jeg tror, hvis jeg går ud og siger, at det er min bil, jeg fik taget den, fordi jeg kørte for hurtigt, fordi jeg skulle ud til noget drift. Ja, så det er det ikke helt så, samme historie. Ja, nej. Nej. Ja, altså det, det er lidt noget andet, når man har noget familie, der ligger døende. Det er klart. Æ, om historien han har givet er sand eller ej, det, det Jeg det, har også det hørt den. Ja. Men jeg forstår godt, at man giver en gas ud til sin familie. Det forstår jeg også godt. Det samme havde jeg også gjort, hvis der var noget med mine børn eller noget, ja. jeg skulle køre ud til. Æ, hvis vi fortsætter efter den, efter du har fået taget bilen der, de har kørt afsted på fejbladet der, så, ja. så, så tager du hjem til kæresten. Æ, du kan ikke sove. Og hvad, hvad sker der så egentlig efterfølgende? Hvornår hører du noget fra politiet? Der går... jeg snakker med mine forældre om det. Min far, han kender en forsvarsadvokat. Den forsvarsadvokat går så ind fra statens side og tager sagen, fordi at alle i Danmark jo har ret til en advokat. Ja. Så han kan ligesom gå ind og sige, at han vil gerne tage den her sag. Og det gør jo så, at det er staten, der skal betale ham, og ikke mig Hvilket gør, at jeg kan spare nogle penge. Men det er også kun fordi, at vi ligesom har den connection gennem min far. Mm. Øhm, men fordi han går ind og tager sagen, så hører jeg noget efter fire måneder. Okay. En af mine kammerater, han har fået taget sin bil to måneder efter, jeg gør øhm, Og det er jo så snart et år siden, han har stadig ikke hørt nogen retssinkaldelse. Øhm, men jeg har så selv haft. Det var allerede mandagen efter jeg fik taget min bil Der var jeg i kontakt med politiet Fordi jeg havde glemt nogle ting i den der bil okay. Så jeg ringer til mig og siger Sådan og sådan Jeg, jeg har, har fået ja, dummet mig Og fået taget min bil Jeg har glemt noget i den Hvad jeg kan jeg gøre Der får jeg så et nummer til en, jeg kan ringe til Hvor jeg kan komme op og få mine ting I løgne Ja, det er det på deres tophemmelige adresse ja, Som øh, alle ved hvor jeg er ja, ja jeg har heller ikke skudt den særlig godt, men Nej. ja. Øhm, og der snakker jeg jo så også med ham, mand, der står for det deroppe, øh, Der jeg er deroppe og siger, hvad har jeg gjort med min bil? Fordi den kan en cabriolet, jeg ved den ud til det. Mm. Så han sådan, den står inde i halen, den står opbevarmet, fordi vi ved, det er en bil af værdi, hvor jeg så tænker, min kammerat har købt sådan en for 50.000 så meget værdi har de ikke. Den, Nej. det eksempel, han har købt, det er så heller ikke det pæneste. Det er nok den mest bukket i Danmark. Okay. <laughs> men, altså, de ligger på under 100.000, så jeg kan ikke se, hvad han mener med, at det er en bil af værdi Nej. på den måde. Øh, men selvfølgelig, det er en kul bil. Det er en bil, folk gerne vil have fat i. Ja. Så på det punkt, der kan man godt se, at folk gerne vil passe på den. Det vil jeg også og, gerne jeg, jeg tænker også, hvis det er, at du nu vinder sagen, så øh, og bilen hmm. så er blevet udlagt, så må der være noget erstatningskrav ja. over for sådan en bil, ikke? Ja, det gør jeg stærkt ud fra dig. Ja. Øhm, ja. Der har hvis været en... de misalder Ja. Der har været en enkelt sag, hvor politiet har været lidt for hurtigt og fået solgt bilen inden retssagen. Uh -oh. Ja, uh-oh, -oh, fordi der skulle de ud og øh, erstatte bilen. Det var så heldigvis ikke nogen speciel kultbil, men... Øh, de har jo så skulle erstatte for hver dag, personen har stået uden bil, ja. og så har de skulle erstatte bilen med et pengebeløb. Okay. Og der har det vist desværre været ud fra, hvad politiet har ment, den var værd. Det er ikke så godt. Æ, og det er der jo altid rigtig mange forskellige meninger om, hvad en bil er værd. Det er, jeg tror, der kan finde 10 mennesker, så har de ti forskellige bud på, ja. hvad en bil skal koste, så ja, det kan jeg godt forestille mig. Øhm, Men du, du hentet dine ting derop, så det ja, var ikke et problem. Nej, der er, dem, der står for det deroppe, de er rigtig flinke og meget samarbejdsvillige. Okay. Øhm, og altså, de har åben til sent på aftenen, hvis nu man arbejder længe. Det gør jeg selv. Ja. Øh, okay. Så det, det er nemt nok, hvis man får dummet sig, hvis man skal op og hente sine ting. Men ja. jeg kan klart anbefale øh, at lade være at få taget bilen i første omgang. Det er nemmere. Ja. <laughs> så har man ikke behov for at tage det op. Ja. Men der går fire måneder, og så hører du noget fra politiet. Ja, der får en retsindkaldelse. Ja. Og, og så er det det. Og er den så lige med det samme derefter? Nej. eller? Nej, no. jeg har fået en retsindkaldelse, og den retsindkaldelse det er fra, til 3. oktober i år. Okay. Jeg er blevet taget 1. oktober sidste år. Hold da. Så det vil sige, det er 367 dage, hvor jeg er bare er gået i uvidshed om, hvad skal der ske? Ja. Fra min bil igen? Får jeg min kørekort igen? Ja. Hvad sker der? Ja, Æm, fordi teoretisk, hvis det nu var, at du blev frikendt på grund af et eller andet, yeah. så havde du haft det helt år uden kørekort. Ja, hvis jeg var blevet frifundet... Øhm, så havde jeg fået udleveret mit kort på dagen. Jeg havde fået øh, lov at hente min bil. Og så havde jeg skulle have erstatning økonomisk for hver dag, jeg har været forhindret i at tage min bil og køre på arbejde. Mm. Og i løbet af et år, det er rigtig mange arbejdsdage. Ja, mange dage. Ja. Øhm, så det var jo selvfølgelig drømmescenariet. Ja. Øhm, Hvad skete der så? Fordi så, når så kommer til det retsmøde, der, er der noget dialog med politiet ellers? Du bliver bare indkaldt til jeg det der? Jeg bliver indkaldt til retsmødet, og så er det lidt det, indtil vi kommer til selve retsdagen. Og indtil øhm, det, der snakker du med din egen advokat. Det er det eneste ja, kommunikation, ligesom det, du har omkring jeg sagen. Jeg snakker med min egen advokat, ja. øhm, og det er sådan lidt det. Men min egen advokat, han har også valgt at sige, at vi venter ligesom med at mødes til sådan, jeg tror, det var en uge inden retsdagen, at ja. vi endte med at mødes. Øh, fordi jeg lige skulle have færdiggjort min øh, svendeprøve inden. Ja. Øh, og så mødtes vi, øh, så gik, prøvede vi at gå i krig med øh, politiet. Ja. Øhm, altså På selve retsdagen, jeg mødte op, stille og roligt, i modsætning til politiet, der ikke valgte at møde op. Øh, ja. Selvom han skulle ind og vidne ham, betjenten, der stoppede mig. Der var gået et eller andet galt i hans kalender, så han var ikke kommet. Øh, så bliver man vel frikendt? Ja, det, det håbede jeg jo lidt på, fordi der er ikke noget vidne fra politiets side. Men Nej. vi kommer så ind og klarer det, vi kan klare. Ind. Ja. Altså Jeg kommer ind øh, og skal vidne min side af historien, og min øh, forsvar han kommer med, øh, ligesom, hvad det er, vi gerne vil have øh, og forventer, og anklager kommer med, øh, hvad han har. Ja. Øh, min forsvar og jeg, vi er velforberedt. Min forsvar, han ved præcis, hvad han skal sige. Han er en rigtig erfaren advokat, anklageren. Han har fået stukket en mappe i hånden på vejen. Nej. Han sad og læste op fra en rapport, han havde ikke styr på noget øh, på de der laser, som de nogle gange brugte til at måle. Der skal de have sådan en schema over kalibrering. Ja, lige præcis. Der skal de have to forskellige, fordi der skal ske en månedlig kalibrering, og der skal ske en øh, årlig kalibrering. Den årlige kalibrering den havde han ikke med. Det havde han ikke lige tænkt over. Men den smed min forsvar så i hovedet på ham, så han måtte sidde og ringe rundt for at prøve at få fat i den. Og så kom vi så til det med, at politimanden ikke måtte møde op. Mm. Så sidder jeg, anklager jeg igen, ringer rundt, prøver at få fat i betjenten. Han kan så være der inden for 20 minutter. Der er sat 30 minutter af til den der mandsdag. Ja. Så der må vi sidde og vente. Der, altså, vi fortsatte med den lille smule, som vi kunne, og så holdt vi pause indtil uh, han gad at møde op. Jeg er sikker på, hvis det havde været omvendt, ja, så var man ved, blevet dømt og jamen, det smidt lige, i fængsel, det, hvis du ikke var mødt op. <laughs> sammen med indkaldelsen til min ja. retsdag, der fik jeg også øh, et brev om, at hvis jeg ikke møder op, så tager de bare sagen uden at jeg er til stede, og så bliver jeg bare dømt ud fra, mm. øh, hvad de ligesom har. Og det eneste, jeg har at forsvare med, det er ligesom mit eget vidnerudsavn om, hvad der er foregået på stedet. Mm. Øhm, og... Øh, min advokat sidder så under retsmøde, sidder og kigger nogle andre sager igennem. Han har også gjort det inden. Han finder så en sag fra slut september 21. Ja, september, slut 21. Med en sag med en, der er blevet målt med laser gennem forruden på en politibil. Mm. Øh, hvor personen blev frifundet, fordi at man må ikke lige måle gennem forruden på en politibil. Nej, det er okay. Ja, Øh, så der tager min forsvar Og så stiller og roligt spørger betjenten Mens han sidder og vidner Hvordan målte du? Øh, så siger han, det gjorde med laser. Gjorde det gennem forruden? Ja Og så sidder mig og min advokat og tænker Yes, nu har vi den øhm, Og så spørger min advokat jo så Hvordan kan det være? Om det er fordi øh, Det har øh, Rigspolitiet lavet om. Det må vi gerne nu det skulle der ikke fremlægges noget bevis for eller noget. Mm. Øhm, så jeg ved ikke, om det er sandt, men ud fra øh, hvad ham den kære tur som betjent hedder, han sagde, så må de gerne måle igennem en forråd på en bil, hvis det er den nye laser, de har. Okay. Øhm, og den anden laser, de har, den er 20 år gammel, så den er næsten væk fra de danske politibiler. Ja. Øhm, fordi... Jeg kan jeg godt huske den store muskel ja. der, de store... Ja. Øhm, og jeg har så efterfølgende, efter retssagen, der har jeg været inde og sidde og nørde den der læser, fordi jeg fik at vide præcis, hvilken model det var. Jeg kan ikke mm. huske, hvad den hedder, men øh, jeg mener, den hedder en LTI True Speed, hvis der er nogen, der er interesseret i at vide det. Men mm. øh, jeg har ikke noget nørdet det. Jeg har ikke kunne finde noget som helst om, der står hverken det ene eller det andet. Jo, man skal finde manualen, hvis der er et eller andet der. Jamen, og det er det, jeg sad igen. og læste manualen igennem, ja. og igen, og igen, og igen for at finde det sted, hvor der stod, at jeg ikke måtte måle gennem glas. Ja. Fordi hvad, af hvad jeg har lært i fysikundervisningen øh, igennem min skoletid, jamen så når du tager en laser igennem noget glas, så gør den sådan skyder ja. skævt. Men det gør den, fordi det lys, der går igennem glas. Ja. Så det bliver bøjet af. Ja. Så jeg sad og læste igennem, fordi øh, hvis jeg kunne finde et eller andet sted, hvor der stod, det kan du ikke, så kunne jeg smide den i hovedet på politiet. Har du spurgt chat -GBT? måske, den hedder det? <laughs> Jeg har ikke brugt ChatGPT, Jeg sad og brugte et par timer på at læse det igennem, og da jeg fandt ud af, at der ikke stod noget om, om du måtte eller ikke måtte, så måtte jeg jo desværre gå ud fra, at øh, det er jo politiets anvisninger fra Rigspolitiet af. Ja. Og der har jeg ikke, der ved jeg ikke, hvad der står. Øhm, kan man egentlig ikke få af det? Det burde man jo kunne få. Det kan man godt. Øh, som borger i Danmark der har vi ret til at, be, øh, at søge om at få adgang til alt offentligt. Øhm, du skal bare have et grundlag for det. Og... Det var jo en sag. Ja, jeg har nemlig en sag, så jeg ville egentlig godt kunne have gjort det, men det er for sent for mig nu. Jeg havde 14 dage til at tage det op, og det, okay. det er for sent nu. Det sidste dag, jeg havde mulighed for at tage det op, det var i tirsdags. Så... Jeg, sidder, jeg sidder bare og tænker på, hvis det nu er, er nogen andre, der så hører den her, og de siger, at de er også blevet skudt igennem forhånd. Det kunne da være interessant. Ja. Fordi hvad nu hvis at der er en efterfølgende, der bliver frikendt, fordi de har skudt igennem foråret. Ja, altså, Hvad så med alle de gamle sager? Jeg vil sige, hvis der er nogen, der sidder øh, og skal op, øh, så vil jeg helt klart gå ind og prøve at finde ud af, hvordan man kan søge om at få fat i det dokument øh, fra politiets side af. Mm. Og øh, hvis, øh, hvis der står, at de ikke må, så må det meget gerne komme min vej. <laughs> <laughs> Alles vej, som har været igennem ja. det her. Øhm, men ja. Der var ikke noget at gøre. Øh, hvad, det, hvad skete der der i, i retten, der, der der ligesom ikke hvad de var med at gøre? Jamen, han, altså, siger, han siger, at det må han gerne skyde igennem forud. Ja, og når man kommer ind i retten mod en færdselsbetjent, så er det færdselsbetjentens ord, der er det rigtige. Ja. Med mindre du har konkret video- eller billedebevis. Øhm, og det havde jeg jo ikke noget af. Nej. Så, øh, så går vi ud fra politiets ord. Og, ja så går det jo så ud over mig, at jeg får en dom for at have kørt 106 km i timen i en byzone. Ja, øhm, det er jo lige over 100, ja. fordi det er en 50 derude. Ja, det er det. Øhm, og mens min advokat øh, spørger ind, mens betjenten sidder vidner, der spørger han jo, hvad er det tættere på bygget område? Og så sidder der den der næsvis betjent. Ah, det er en byzone. Der må man kun køre 50. Så siger man forsiden, det er ikke det, jeg spørger dig om. Er det et tættere bebygget område? Om ah, det er en 50 ton. Ja. Men er det et tættere bebygget område? Ej. Godt så. Er der nogen mennesker derude? Nej, det var, det var der vist ikke. Det var mørkt, så det kunne jeg ikke lige se. Mm. Det var fair altså, nok. Jeg, kunne heller ikke huske, at der har været nogen mennesker. Mm. Jeg går også stærkt ud fra, at der ikke har været nogen mennesker, fordi det er et industriområde. Står et fint skilt derude, har jeg opdaget <laughs> efterfølgende med, at vi faktisk ikke må være derude ja. efter klokken et eller andet. Så det var tomt. Okay. Øhm, og grunden til at min advokat ligesom spørger om det, det er fordi at der er minimumsgrænsen for hvad straffen kan være. Og så kan man godt prøve at gå lidt under. Det var mm. det min advokat prøver på ved mm. at sige, at der er ikke noget derude, der ligger en øh, et firma der er lukket. Og så ligger der på den anden side af vejen en containerplads mm. og nede for ender vejen der ligger der en gruskøb. Ja. Det er det. Øhm, så ud fra det der prøvede han faktisk At sige at jeg Ikke skulle straffes Ud fra hvad straffen siger øhm, Og så ud fra det med at vi var i tvivl om Hvorvidt fra Rigshus politiets side At man måtte eller ikke måtte skyde igennem laser Så øh, gik vi efter At jeg skulle frifindes mm. øhm, Men Dommeren trækker sig ud Sammen med Jeg ved ikke om det var en dommer meddommer Eller hvad det var de var to personer, der lige trak sig til siden og gik ud og diskuterede det. Øhm, og så kommer de ind igen, og så får jeg min dom, som så lyder på 20 dages fængsel, øh, ubetinget, som kan afsones med fodlink, hvilket også vil komme til at blive. Øh, jeg skal søge om det, men så længe jeg samarbejder med Rigspolitiet, så er der intet, der forhindrer mig i det. Øhm, og så på et eller andet tidspunkt, så får jeg en regning for sagsomkostningerne, som lyder på 3700. Det kan variere lidt alt efter, hvem er advokaten der med ind og hvor, hvilken retssal er det, og hvad det mm. er. Men jeg var klar på den der bøde på 30.000. Ja. Den får jeg ikke. Det var heldigt. Til gengæld så får jeg tre års kørselsforbud i Danmark. Ja. Øhm, Men hvor, du skal også i fængsel. Ja, reelt set, så jeg jeg, ikke jeg synes, reelt det er jeg sådan for har jeg fået unfair. en fængselstraf, øhm, men fordi det er under 30, eller fordi det er under et halvt år, så kan jeg søge om at få fodlænk. Og fordi det er under 30 dage, så behøver jeg ikke være beskæftiget med noget, mm. fordi jeg tænkte efter min svindelprøve. Okay, jeg har fire dage, så skal jeg være i arbejde, fordi der skal jeg i retten, og der kan jeg få en straf, hvor jeg skal have forleng, ja. og der skal jeg jo være beskæftiget. Men når det er under 30 dage, så behøver man ikke være beskæftiget fandt jeg ud af. Okay. Øhm, men øh, ja, jeg sidder egentlig bare og venter. Øh, ja, så venter du igen. Ja, ja. Jeg synes, det er et lidt sjovt retssystem, vi har med, at du kan blive dømt, og, og så kan du egentlig gå ud, og der er ikke noget, der har ændret sig. Nej. Øh, jeg du har ikke, fået en regning. Jeg har ikke fået en regning. <laughs> du jeg har, fået... har dog alt. Altså, trods alt får du jo en, en seriøs plet på din straffetest. Det gør Nå. Jeg nemlig ikke, fordi okay. øh, det har jeg også snakket meget detaljeret med min advokat om, fordi han har haft en sag med en, der har skulle søge statsborgerskab i Danmark. Ja. Og der er det ene felt, du skal krydse af, det er, om du er straf øh, blevet straffet inden for straffeloven i Danmark. Ja. Det var personen ikke, han var straffet inden for færdselsloven. Okay. Det er noget andet. Jeg er ikke straffet inden for straffeloven, jeg er straffet inden for færdselsloven. Puha. Derfor får jeg ikke <laughs> en plet på straffetesten. Okay. Og jeg har planer om her til januar, der skal jeg læse videre som ingeniør. Det er en branche, hvor der tror jeg godt, at der kan være lidt... Øh, du har en pligt på straffetesten, det gider vi helst ikke. Ej. Jeg ved, at i byggebranchen, hvor jeg har været de sidste år, at der er der to pletter på din straffetest, der bliver kigget på. Den ene, det er tyveri og hylleri, mm. fordi du gider ikke ansætte en, hvor han måske Ej, tager hele din bil. Ej. Den anden, det er pædofili, det siger lidt sig selv. Det giver meget god mening. Øhm, der kunne godt komme med hammer og flyvende Eller et eller andet ja. Så der var, det var faktisk en lettelse At få at vide At jeg får ikke nogen plet på straffetesten ja, jeg, altså jeg kan ringe til politiet i dag Og sige at jeg vil gerne have af Min straffetest Og det skal jeg ind og søge om Men ja. der står ikke noget Du kan rent faktisk søge ind i politiet nu <laughs> Ja, jeg kan stadig søge ind i politiet Det er ja. lidt mærkeligt også fordi jeg havde på et tidspunkt, der gik jeg lidt med en overvejelse om, om man skulle prøve at søge ind som pilot i forsvaret. Ja. Og så tænkte jeg også, okay, nu, nu har jeg så... Øh, nu får jeg skulle nok en plet på straffetesten, så kan jeg ja. ikke det. Nej. Nu har jeg så noget andet øh, sundhedsmæssigt, der forhindrer mig i det, så... Okay. Det kan jeg lige så godt droppe. Ja. Øhm, men det er den befrielse, at jeg ikke får den der bøde på 30.000. Jeg ja, får en regning på 37.000. Men man kan sige, at du har stadig ikke fået en stor bøde, ikke? fordi ja, har taget din jeg har taget bil. min bil, og det er en bil, jeg har givet lige knap 90.000 for. Ja. Og jeg har haft så det den, er en stor bøde. Ja, og jeg havde på dagen haft den i tre måneder. Ja. Ikke noget med tre og en halv. Jeg havde haft den i lige akkurat tre måneder. Ja. Jeg købte den 1. juni, fik den taget... Nej, 1. juli fik den taget 1. oktober. Ja. Øh, så det er 30.000 om måneden Men cirka. det er en dyr leasing. Der kunne du have... det, det er en rigtig dyr leasing. Der kunne jeg have haft en Porsche eller en Ferrari. Ja, det kunne æm... du sagtens. Så ja, ja det, det er sgu dumt. Så man kan æm... sige, det, det er jo det, der er jo med i øh, den her hårde straf vi har fået i Danmark. Ja. Det er jo også bilens øh, værdi. Ja, det jeg... sgu, det havde været federe, hvis det var en Starlet. Ja, bare et ja. eller andet billigt. Men jeg, jeg har jo øh, jeg har haft de her dialoger med andre også, og ja. folk synes jo, at... Øh, Ja, ja, hvis man kører stærkt, så skal man have taget bilen. Til. Men jeg synes jo ikke, det er fair, at vi bliver straffet så forskelligt. Jeg har jo ikke noget sommerhus, eller jeg har en dyr bil. Hvis jeg kører mm. for stærkt, så bliver jeg jo økonomisk ruineret. Ja. Øh, fordi jeg har valgt at prioritere min hobby at det døbe ja, biler. Ja. Så jeg, jeg synes jo, at vi bliver dømt meget forskelligt i Danmark. Ja, jeg synes jo også, at bødesystemet i Danmark, det, det er helt væk. Ja. Uh, specielt også, når man kan kigge på Schweiz og vist også Finland. Der, der bliver alle straffet ligeligt, mener ja. jeg, fordi at får jeg en bøde på 5.000 kroner, så straffer det på det tidspunkt, vil det straffe mig rigtig hårdt, fordi der var en lærling. Der ja. havde jeg lige knap 10.000 om måneden, ja. hvorimod mine forældre de har væsentligt mere, så det vil ikke være lige så hård en straf. Nej. Og Jesper Buk, han er en af Danmarks rigeste, han mm. vil ikke bemærke det. Nej, ikke for 5.000. Nej, hvorimod i Finland, der er I ikke i Finland, i Schweiz der er blevet uddelt en bøde på 4 millioner dollars for en fartbøde, for at køre for hurtigt. Ja. Og det er fordi, der går de ind og kigger på, hvor mange penge har du om måneden, og så får du en regning ud fra det. Det har vi jo faktisk også i Danmark, hvis du ja. vil. Jeg ved, hvis du bliver straffet for narko og ja, narko og alkohol, ja. Så er det også Der det har mine. de det noget i retning ja. af det rigtige system. Ja. Øhm, så jeg forstår ikke, hvorfor, at når vi kan have det det ene sted, hvorfor kan vi så ikke have det det andet sted? Fordi ud fra min egen personlige holdninger, jeg drikker ikke særlig meget alkohol, jeg har aldrig rørt stoffer, mm. jeg synes jo, det er fuldstændig sindssygt at køre påvirket i bil gennem en by. Synes jeg også. Altså jeg, jeg synes, det er mere sindssygt at køre med 20 km i timen gennem Roskilde By med kokain i blodet, mm. end jeg synes, det er at køre 200 ude på Nordsjøvej. Uh, ja. Altså dem, der kender området, de ved udmærket, godt, vejen er jo bredere, end hvad din vejbane er på en motorvej, og der er intet ud over en masse vejlygter. Øh, mm. Men det er, jo, det er jo så også lidt, hvad har man af holdninger? Ja, det er jo, der er jo mange holdninger, men jeg kan jo jeg kan lige tilføje, at vi... Altså, de, der har været tre sager, så jeg ved. Der har været en... jeg kender to af en politimand, der blev kørt ihjel inde på Langebo. Mm, ja. Og så var der hende... var det en barnevogn, der Ja, der er en mor og datter, der ja. er blevet påkørt og klemt op af en væg. det bliver også slået ihjel. Øh, yeah. Ja, ja. Og, øh, og det er jo ganske forfærdeligt. Og selvfølgelig skal der ikke være sådan noget. Men Nå. igen, jeg, bliver, jeg min holdning er jo også, at øh, de havde jo taget stoffer begge to. Ja. De var jo voldsomt påvirket. Og øh, det var jo bilen, der gjorde, eller det var deres beslutning, det var ikke bilen, der gjorde det. Og jeg tænker, at jeg synes, det var forkert at tage bilen. Øh, ja. Fordi... Det der har, det, der har presset dem til at gøre det, er det jo at fordi de har taget stoffer, og så prøver de at stikke af og gøre noget uh, sindssygt, ikke? Du og var jo ikke påvirket af stoffer, nej. så du prøvede ikke engang at, prøve at stikke af fra politiet, fordi det var Nej, ikke, nej, altså jeg, Det var ikke en holdning du jeg havde eller behov for at politiet stille og roligt. Så så jeg synes det er jo jeg, jeg synes det er meget hårdt at den her dom øh, Ja. Eller ja, det, det jeg, jeg, synes jeg, synes, også. jeg synes det rammer skævt. Jeg synes man skulle gå ind og kigge på hver enkelt situation. Ja. Øhm. Det har jeg så også fundet ud af, at det gør man faktisk også. Nu, min kammerat, jeg nævnte tidligere, øh, nu nævner jeg ham ikke ved navn, Nej. Øhm, han blev taget på Bernstofsgade i København, så vidt jeg husker, med noget i retning af 150 km i timen, mm. på det stræk, hvor han blev taget, det var en 60 ja. Det synes jeg også er sindssygt, at ja. køre så hurtigt ind igennem en by. Ja. Øh, sådan som jeg forstår det på ham, så er det fordi, han så er kommet af motorvejen, og det er så på den måde, han er blevet taget ja. øh, med så høj hastighed. Men han, jeg snakkede snakket med min advokat omkring hans sag, og min advokat kunne fortælle, at han skal nok regne med, at han får mere end de 20 dage, jeg har fået. Okay, så det, det, justerer, det er det, de justerer der. Ja, de kan godt justere på at give yderligere. Jeg har også set en sag med en, han var blevet taget for nogen 50 forhold, øh, var han sigtet for han fik øh, halvanden års fængsel og okay. 10 års kørselsforbud. 10 år? Ja, det skal så også lige sige, det var en, der ikke havde dansk øh, statsborgerskab, så han blev okay. også øh, sparket ud. Okay. Øh, yeah. Og noget af de 10 år, det er så også fordi, at det tæller fra den dag, han kommer ind i Danmark igen, mm. at han skal have 3 års kørselsforbud, og han har så, ja, det er jo så 7 år, han er okay. ude af landet. Men... Yeah. Det er jo så også et punkt, der jeg, ud fra hvad jeg har hørt, at der ikke bliver ført så forfærdelig meget kontrol med, med mindre du kommer med fly. Okay. Jeg har hørt noget om, at det skulle være meget nemt bare at køre hen over den dansk-tysk grænse. Det har jeg også hørt. Øhm, det har jeg også hørt. Og endnu nemmere med skib. Øh, det har man jo kunne se i Aarhus, at der kommer lidt for mange container ind med diverse narko og alt muligt andet, der bare ikke bliver tjekket. Okay. Altså det... <coughs> en tiende del, af en procent, der bliver tjekket igennem. Hvad med, hvad skal der så ske med dig nu? Nu har du ingen bil. Nej. Øh, du, øh, du skal betale en bøde. Du skal have fodlænke på og ja. være i virtuel fængsel eller hvad man skal kalde ja, det. Altså, ja. når jeg snakker med folk, så siger jeg om det, det er statsdyres stuerest. <laughs> Fordi yeah. når, når man har stuerest Så skal du blive hjemme yeah. Med mindre du skal i skole Eller på arbejde Ja yeah, eller... præcis Jeg må gerne tage i skole Og på arbejde og... Yeah. Ja Altså Jeg har Jeg har snakket med min mester om det Fordi han selv tidligere har haft fodling Okay øh, Det er så er anden årsag Ja yeah. Men han siger at Så længe du snakker med kriminalforsorgen Så er sådan noget som overarbejde Det har jeg fået at vide Det må jeg slet ikke Det kan kæmpe no hvis du ringer og snakker med dem og siger, øh, er der mulighed for, at jeg kan arbejde tre timer over i dag? Jamen, så kan du arbejde tre timer over. Okay. Øh, fordi de går meget op i, at du skal passe dit arbejde. Ja, det tror jeg også er rigtig sundt. Øhm, og det er så jeg snakket med min kusine om, fordi hun ligesom kontaktede mig og sagde, uh, hvordan er det, ledes? Øh, om jeg skulle ind og sidde? Fordi hvis jeg skal ind og sidde med alle mulige voldsmænd og rockere og jeg ved ikke hvad... Jeg får en eller anden syg tankegang de 20 dage, og så skal jeg mm. sidde derinde, og ellers så skal jeg sidde 20 dage og krølle mig sammen inde på et værelse, fordi jeg ikke skal ud og snakke med alt mulige. Altså, ja, jeg, ja, jeg er ja. en person, der godt kan lide at snakke med folk, så jeg vil helt ja. sikkert komme ud og snakke med alle de der. Jeg ved ikke, øh, jeg har ikke erfaring, jeg har ikke selv prøvet Nej. at sidde i men, øh, men jeg tænker, der er de der åbne fængsler, ja. hvor det næsten er lidt det samme, ikke? Ja. Jeg har hørt om nogen, der har samlet arkitektlamper og sådan nogle ting, når de har siddet i fængsel eller et ja, eller andet. Ja, altså, der, der er jo forskellige typer fængsler ja. og der er forskellige typer mennesker der kommer i fængsler jeg vil ja. jeg vil nok ikke komme ind og sidde sammen med Peter Madsen det kunne øh, jeg ikke forestille mig <laughs> han sidder så også i en forvaringsdom. det ja, er noget helt men, andet men ja. jeg, jeg vil ikke komme ind med de der hårde kriminelle okay. jeg, jeg vil komme i det de i USA kalder for et white-collar øh, fængsel hvor okay. altså det er økonomisk kriminalitet og ja. alt sådan noget der ikke er farligt ja. men bare er irriterende for andre ja. eller hvad man kan sige øhm, Sæt altså. jeg, ja. Det har Men, bare været mærkeligt at tænke over det der med, at jeg skulle ind og sidde. Ja. ja, det er også lidt vildt. Æ, og potentielt kan jeg jo stadig komme ind og sidde. Jeg skal ja. søge om at få lov at få fået link. Okay. Men jeg har siddet og læst igennem, hvad skal der til for at få fået link. Og jeg kan tjekke hak i alting. Ja. Æ, ud fra min person, fordi jeg ikke drikker så meget, fordi jeg ikke tager stoffer og fordi jeg deltager normalt i samfundet, Jeg mm. ikke er op og slås i byen hele tiden, så er der intet, der skulle forhindre mig i at få en fodlink, no. så længe jeg vil samarbejde med Kriminalforsorgen. Ja. Og der har jeg så fået at vide, at det samarbejde det indebærer først og fremmest, da jeg siger ja til, at de må spore, hvor jeg er i de 20 dage, mm. og at de kan komme uanset, hvor jeg er, og besøge mig i de 20 dage. Mm. Det kan være en gang om ugen, det kan være, at de kun kommer en gang, det kan også være, at de kommer hver dag. Det får jeg jeg ikke, tror, det er det. en god idé at sige ja til de spørgsmål, yeah. for ellers så får du det, det nok ikke. Jamen yeah, altså, ja, jeg er sgu ligeglad med, at de kommer og banker på på min hoveddør og spørger, om de må komme ind og se, at jeg sidder på mit værelse og keder mig. <laughs> Kom æh. med hen og se filmen og så spiser vi ja, ja. nogle chip. Altså. Men øh, så tænker jeg på, øh, altså biltraffer og sådan noget. ting, de er der jo stadigvæk. Yeah. Så der bliver æh. du dygtig at af din kæreste. Ja, yeah. øh, jeg har altså det... Jeg bor i Roskilde ret tæt på havnen. Så hvis der skulle have været torsdagstraf, som der er. Rimelig tit, her, når øh, det godt. Ja, øh, så, så vil jeg egentlig kunne stå i min forhav, stå og kigge med. Okay. Øh, og den eneste begrænsning, jeg har, når jeg har den der fodlæng på, det er, at der er to. Jeg må ikke gå ud fra øh, den radius, der er i forhold til den sender, de sætter op. Okay. Og jeg må ikke drikke alkohol og tage stoffer. Okay. Og når jeg er en person, der ikke drikker særlig meget alkohol, så er det jo ikke noget problem. Nej. Jeg må gerne invitere mine venner hjem. Øh, og de har også sagt, at så, så, må vi skulle holde, så må vi holde træf i forhaven. Så holder vi biltræf i forhaven. Ja, ja. ja. Øh, der er plads til to biler i en kørsel, og så en bil der, hvor vi går ind. Så... Ja. Men nej, jeg må gerne have gæster. Øh, jeg må gerne holde Svendegild, hvis det er det, jeg vil. Jeg vælger sig selv og udskyde det lidt. Mm. Øhm, nu har du penge i overskud, fordi ja, det ikke så dyrt. Ja, ja. Så. Hvis, øh, hvis du kigger tilbage på det sidste år her, med alt, hvad der er sket, hvordan har du det egentlig så med det? Altså, har, har, du lært at acceptere, eller, eller er du bare sådan sur, bitter mand på politiet? <laughs> jeg, ja, altså, jeg, jeg er som sådan ikke sur på politiet. Mm. Jeg er lidt irriteret over vores regering, over at de har valgt øh, det her strafudmåling, som ja. de har valgt. Øh, men Ja, altså jeg har jo selv været med til at stemme på nogle af dem, der har stemt for det. Ja. Øh, det er meget begrænset, hvor mange, der ikke har stemt på. Så... Og jeg, det, tror, de, øh, jeg, tror, alle stemte for. Ja, der var nye borgerlige har vist ikke. Øh, Nå, de har også. Yes. Ja, så. så. men hvis jeg så spørger dig, synes du, øh, synes du øh, den lovgivning er fair? På nogle punkter er ja, på nogle punkter nej. Nej, øhm, jeg synes, det er helt færre, at man straffer nogen, der udsætter andres fol andre folks livs øh, forfare. Mm. Det synes jeg er færre. Altså, som du nævnte, mm. der er et barn, der er blevet kørt i hjælp på, ja. på grund af narko. En politimand, der er blevet kørt i hjælp på grund af narko. Der synes jeg, det er færre, at man straffer dem hårdt. Jeg synes, det er den forkerte måde, man vælger at straffe dem hårdt. Også fordi at... Nu kender jeg desværre nogen, der er i et miljø, der tager mange stoffer. Og jeg ved også, at i det miljø, der bliver der også taget mange biler. Øhm, mm. Ikke fra politiets side, men øh, dem, der tager biler, fordi øh, de skulle lidt ligeglade med lovgivningen mm. og andre punkter. Øh, så, og så også, der er mange, der leaser biler. Og der, der er det ikke dem, der bliver straffet, når de får taget bilen for vandetskørsel Der er det leasingsfirmaet eller ejeren af den bil. Ja, de får bilen, regningen ender. bagefter, så de skal betale for dem. Ja, ja, og man kan jo sagtens sige, okay, så er der, jeg har hørt om en Porsche, der er blevet taget fra et leasingfirma, mm. øh, og så, ja okay, så kan de sende regningen for den der Porsche til ham, der har fået den taget, mm. men hvis jeg gik ud og leasede en Porsche, så havde jeg ikke råd til at betale 1,7 millioner til leasingfirmaet. Og det er derfor, folk ikke kan lease? Ja. sådan nogle biler med, fordi nu er leaser jo, ja. og de går ind og kuglegraver ens økonomi, fordi man skal kunne betale bilen. Ja. Så altså, derfor er der ikke særlig mange, der kan lise mere. Netop øh, på grund af vanvidsloven. Ja, og det forstår fuldt ud godt, at de vælger. Lidt i nødt til at beskytte sig selv. Det er ja. jo også bare, de starter med at have, nu min retssag, det tog et år. Min kammerat, ja. han har ventet i snart et år, han har ikke engang hørt noget. Nej. Så det kan sagtens være, at det tager halvanden år. Ja. Jeg har også snakket været i kontakt med en anden der gik også halvanden år før han hørte noget. Der gik ja. næsten to år. Og jamen, som leasingfirma så står du i et år halvanden år, hvor det var. Ja, fordi. Og står og bare og venter. De skal betale leasing i den periode, ja. hvor bilen er væk. Ja. Øhm, men synes du, at det er okay uanset hvad altså? Jeg synes ikke det er okay at tage bilen. Nej. Øhm, altså folks ejendom. Nej. Øh, jeg, jeg har det, altså jeg har... økonomisk straf og ja. øh, det der det hedder øh, Ja. det synes jeg skulle være fair. Øh, så må de hakke fødderne og hænderne af <laughs> ja. os, så kan vi ikke køre biler med ja, os, så vil ja, ja, vi ikke ej. have nogen. <laughs> altså, jeg, jeg synes det er fair, at jeg har fået taget mit kørekort øh, ja. ud fra det, som jeg er blevet sigtet for og ja. dømt for. Og jeg, jeg synes sådan set også, det havde været fair, at jeg havde fået en stor bødestraf. Mm. Altså, jeg var jo forberedt på det. Mm. Øh, og jeg synes også, det er fair nok at hvis jeg havde udsat andre mennesker for fare, at jeg havde fået en fængselsstraf. Mm. Men jeg synes, fængselsstraffen, den skal hives frem, hvis man udsætter andre menneskers for fare, andres liv for fare. Mm. Men jeg, jeg, synes ikke, det er færre at tage folks egen del for det. Jeg synes også, det er, jeg synes, det er ekstremt belastende, at man gør det i Danmark, hvor vores afgift på biler er så crazy høj, ja. at vi betaler for tre biler for at købe en, og så tager de dem også. Ja, ja. Øh, det er jo vildt nok, de kan, kan gøre det. Ikke? Og er det er der slet ikke nogen hemmelighed jeg har overvejet både om skulle man tage op og arbejde i Sverige nogle år, eller i Tyskland, ja. eller hvor det var, eller skulle man egentlig tage og flytte fra Danmark. Mm. Fordi, altså, det de virker sgu ikke, som om vi som bilkultur er velkommen i Danmark. Det er vi ikke. Øh, nu, ikke mere. Jeg er selv pressefotograf jeg følger rigtig meget efter politiet. Mm. Øh, så hver gang vi er ud ude til biltræf Så står jeg lige røvende i politiet ja. Som for eksempel til CSA Der kunne jeg stå og se at Der blev tjekket biler mm. Der var jeg, snakkede jeg så også med betjenten Altså hvor, hvor meget gør I det Så i, i dag der Vi kunne sagtens gøre mere Men det følte de ikke var nødvendigt Og man kan så også sige Der var en 800 900 biler til CSA's sæsonafslutning mm. Der blev taget 5 eller sådan noget Okay og så blev der pillet nogle nummerplader for nogle forsikringer. Det synes jeg egentlig også er færdigt når ja, man er færdigt. tager nummerpladen af, når folk ikke kan finde ud af at betale. Øhm, øh, og de biler, der er blevet taget, det var for manip manipulation med udstødningen. Øh, jo, det er der lov ikke? Ja. ja. Øh, hvad, med, hvad føler du, politiet jagter bilkulturen? På nogle punkter, ja. ja. Og på nogle punkter, der synes jeg egentlig, det er færdigt at... Fordi man kan se noget på Roskilde der bliver kørt rigtig sindssygt dernede. Jeg forstår slet ikke, der er så mange, der ligger dernede, når man Nej, egentlig har noget at altså ja, Jeg har haft noget familie, der bor dernede ja, æh, hele mit liv. Og nu bor jeg også selv dernede ja. og har boet der siden 2019. Øhm, jeg snakker meget med naboerne. Mm. For 15 år siden, der blev der startet en forening, der hed De Frie Grønne eller sådan noget der prøvede at lukke det, og alle naboerne, mm. da de kom og ville have en underskrift, så var jeg bare sådan, glemt det. Det er hyggeligt. Mm. Ja. Der kommer nogle gamle fine biler, og der kommer nogle fede biler, og så kom vi til sidste år. Der begyndte øh, min generation for de 20 år at komme. Og ja, der er julespil og pops bangs, eller ja. hvad og... og... rigtig meget af det, vi ser ud til diverse, det jeg kalder brian ja. Det er ikke alle, der ved, hvad det er, men... Nej. Dem, der ved, det er, ikke, de altså man... sådan en meget lammet træf. Ja, Um, mange af dem er kommet til Roskilde Ja, og i år der er kommet rigtig, rigtig mange af dem. Ja. Um, og der er jeg faktisk snakket med rigtig mange mennesker om, at politiet burde holde dernede. Uh, de fordi, har været der i hvert fald nogle år, har jeg set. Ja, stod, hold, hold, hold. Um, nogle af de tidligere år, der har de været der hver torsdag. Ja. Og de har også gerne været der med en fotovogn eller to. Mm -hmm. uh, der er to veje, man kan komme ja. ind fra. Og jeg har været vant til, at når jeg har kørt hjem fra arbejde, der skulle være opmærksomhed. Jeg er opmærksom på min far, fordi der har han holdt dig ja. med fotovognen. Det har ikke været der i år. Nej. Jeg har ikke set har... dem. Der var et sted, de holder på vej ned på 6'eren, på vej derned. Ja, og øh, på 6'eren, der holder de kontrol hver uge. Men ja. det har ikke noget med træffet at gøre. Nej. Det er bare fordi, at den vej ligger rigtig meget op til at køre hurtigt. Oh øhm, yes. Men ja. der har ikke været så meget fokus på træffet fra politiets side. Nej, det øh, det. Og det synes jeg faktisk er ærgerligt. Øhm, nu tager jeg også ja. rigtig meget til veteranbilstraff i Lille. Ja. der er det et krav, at de biler fra 97 eller tidligere, mm. der kommer politiet også, og der kommer de for at holde ro og orden. Ja. Og det og, virker? Og det virker, og det er jo det, jeg mener, at politiet skal, politiet skal jo ikke ud og jagte os for at finde ud af, hvornår vi gør noget dumt. Mm. Politiet mm. skal være der for at sørge for, at vi ikke gør noget dumt, når det kan gå ud over andre. Men jeg tænker jo, at grund til, at politiet så ikke er der i hvert fald det må være, fordi de har nogle andre sager, der er vigtige. Ja, og der håber jeg selvfølgelig, at det er, fordi de har noget voldsager, eller noget sådan reelt kriminalitet. Noget rigtig kriminelt. Ja, ja altså. Ja. Sådan noget. Jeg håber, det er, fordi de har fokus på det, men ud fra min egen oplevelse, der tror jeg desværre, at de har for meget fokus på at jagte nogle andre. Mm. Fordi deres biler måske lige larmer lidt for meget, eller mm. Så ikke, jeg har aldrig været stor fan af det der med en larmende bil. Jeg har så haft en masse dage, der er en helt sindssyg grænse for, hvor meget den egentlig må larme. Mm. Altså, jeg mener, den larmer omkring 70-80 decibel. Mm. Men ifølge godkendelsespapirerne så må den larme 115 decibel. Mm. Der er vi altså oppe i nærheden af og det synes jeg jo er sindssygt. En af mine kammerater, han vil jo gerne have at sin, at den skal larme rigtig meget. Og jeg siger til, at man skal prøve en lydpot på ekstra. Fordi øh, ja. jeg, synes, det er egentlig, egentlig det er irriterende at høre på. <laughs> jeg kan fortælle dig til de unge mennesker op i den by, hvor jeg bor, der kører på ulovlige knaller. Og så siger jeg bare, jeg skulle sgu at det er ulovligt. lovligt ja. Bare lad, den må ikke larme. Ja. Jeg gider ikke høre altså... på de der bier, der blæser igennem. <laughs> ja. Jeg, ja, jeg har altid levet med det der med, jeg skulle lige glad, om du gør noget dumt, så længe ja. det ikke går ud over andre. Ja. Og når du kører med en bil, der larmer de der... Ja, som et jetfly 115 ja. decibel, når ja. du braver gennem røgskilden med det, så forstyrrer du hele røgskilden, for ja. vi kan sgu alle sammen høre det. Ja, man kan ikke sove. Nej. Øhm, og det er da ved mig der er der en vej, der også ligger rigtig meget op til at køre for hurtigt, og det er der også rigtig mange, der gør. Specielt om torsdagen, og der ja. bliver lavet brænder og der bliver stået rigtig meget ja. og jeg ved at mine naboer de er ekstremt trætte af det nogle af det dem bliver, al jo. altså nogle af dem ringer til politiet og jeg har faktisk selv nogle enkelte gange overvejet, om man ja. skulle ringe også fordi i forrige uge, der var der en der lå drifter inde på inde på selve træfpladsen han var en meter fra at ramme en der sad på en bænk han var to meter fra at ramme mig mm. og der var også nogle andre han var lige ved at ramme det synes jeg er fuldstændig sindssygt at gøre. Det er det også, og det er jo problemet, at det er få mennesker, der igen ødelægger ja, det for mange. det er altså... Sådan er det altid. Der, jeg tror, der kommer men, et sted mellem 1000 og 2000 mennesker, når det er godt værd at Det er nok en af de største træfter af Danmark, sådan mm. periodisk. Øhm, men, men og hvis, der kommer en eller to eller fem, og ødelægger det for alle de andre. Ja, men det Faktisk kan du sige, det er lidt det samme som vanvittighedsloven. Der er nogle få mennesker, der har kørt virkelig sindssygt, og det ja. går så ud over os alle sammen. Ja, ja. Altså, der er, der er 2.000 eller sådan noget, der er blevet sigtet for vanvittighedskørsel, og det ja. er måske 20, der har gjort noget, der er egentlig udsætter andre for far. Og jeg har, jeg har hørt nogle statistik, jeg har ikke mm. set det selv, men det er noget med, at, at 60-70 procent af de biler, der bliver konfiskeret, det er varvogn. Ja det er fordi alkohol jo også er røget ind under vandvidsloven. Ja. Og det synes jeg egentlig er helt på sin plads, alkohol er ind under vandvidsloven. Ja. Altså, om... Jeg synes bare stadig ikke, at man skal konfiskere Biler nej. Fordi mit problem er nu, hvem jeg tør ikke låne min bil ud til mine børn nej. og sådan noget. ting. Nej, Hvis nej. der sker noget, så er det mig, der bliver straffet. Ja nu med den Audi, du har. Ja. Der, der kan man nok nemt til, det det til at gøre for hurtigt. Nej. Jonas, æm... jeg tænker, at øh, jeg tænker, at det var det. Ja, det var super fedt, du gad at fortælle om din historie. Jeg tager ved med, at der er mange, der gerne vil høre om den her historie. Ja. Øh, også så de på en eller anden måde får en information om, hvad er det egentlig, der sker i det øjeblik, at man kører for stærkt. Ja, og, og jeg, og jeg tænker forholdet. vel, dit råd er, lad være at køre for stærkt. Ja. Hvis man vil køre for stærkt, så gør det på en bane. Ja. Det har jeg også besluttet mig for. Det er det, der er vejen fremover. Ja. Og der er efterhånden rimelig mange af de der arrangementer, hvor man kan komme ja. ud og blæse, blæse ja, bilene. så kan du køre drag race, eller drift, eller så... Du går også der til Tyskland, der har de en fin motorvej. Ja. Hvor der må du faktisk gerne køre 200, hvis din bil kan. Jeg har hørt om nogen, der har kørt 300 med sine børn i bilen. Ja, <laughs> det var jo en kær dansk, der har gjort det. Det har jeg hørt. Nå, men tusind tak, fordi du kan med i podcasten. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Alt held og lykke med alle dine projekter, og, okay. øh, og de næste tre hårde år, indtil du kan få ja, et kørekort det igen. Er det er så to år, fordi jeg allerede har oh, ja. afsonet det første. Nå, Jamen, så er du så er du nået langt i en ja. tredje del allerede. Ja. Ja. Super, tusind tak. Selv tak.